Hvad så allesammen, velkommen til Kaos FIFA, velkommen til den aller sidste FIFA 16 video, jeg nogensinde vil uploade på den her kanal. Hvad mindre jeg laver en retro FIFA på et eller andet tidspunkt, det skal ikke være mig, jeg gør det. Men, det her det er altså den officielle, lige pt i hvert fald, sidste FIFA 16 video nogensinde, fordi FIFA 17 udkommer om meget få dage. Early Access allerede udkommet, webben udkommer det hele, og altså, vi er så tæt på, som vi overhovedet kan være nu. Og jeg har det sådan lidt, jeg vil gerne afrunde FIFA 16 på, hvad kan man sige, på god manier. Jeg har altså afsluttet alle mine serier, ugens stjerneskud, transfer squad bælter og hvad hedder den så, kongerne af Premier League. Så til alle jer, der har støttet serien, alle jer, der har liket og så videre, tusind tak, altså virkelig, det er så fedt at se en ny video, og se en ny FIFA 16, og det har for mig også været det bedste år nogensinde. Så ja. Det jeg vil lave den her video kort, det er bare, at jeg vil åbne lidt pakker. Vi har 12.000 FIFA points, som jeg skal se i titlen. Og de skal egentlig bare bruges på nogle pakker. Der er desværre ikke, der er ikke nogen specielle pakker. Der er premium guldpakker. Det er den bedste pakke, vi kan købe. Så vi skal bare tage hul på det med det samme. Så det er egentlig bare tænkt mig at gøre i den her video her, det er, jeg har set Opinji, han lavede en, hvad hedder det, Opinji han lavede, hvis I ikke kender Opinji, så er der, by the way, der er link til ham i en softbox. Han gør det fantastisk, tjek ham ud, hvis I ikke kender ham i hvert fald. Opinji, han har altså også lavet sådan en video her, hvor han bare åbner en masse pakker, imens at han ville fortælle lidt om kanalen, sådan ligesom en infovideo. Så tænkte det var faktisk en god idé, fordi jeg ville rigtig også gerne lave sådan en infovideo her, og så tænkte jeg sådan lidt, at det måske er lidt kedeligt bare at sidde, bare mig der sidder og snakker ind i kamera i sådan 20 minutter eller andet. Så i stedet for tænkte jeg, ved I hvad, jeg laver sådan en 12K pack opening i stedet for. Så ja. Det skal så siges, inden vi går videre med den her pakkeopening, så er den her video altså betalt og sponsoreret af Jakobs Coinshop. Jeg havde tænkt mig at lave den her video alligevel, og altså jeg havde tænkt mig at lave pakkeopening til det alligevel og så videre, men så var det så, at Jakobs Coinshop kom ind og spurgte mig, om jeg ville være interesseret i at, altså ligesom at få de her FIFA points her. Og så var jeg sådan, hvorfor ikke? Altså hvem siger nej til det? Selvfølgelig, FIFA 16 er ved at være så godt som dødt. Vi fortsætter lige med pakkeopening imens. FIFA 16 er så godt som dødt, så det er sådan lidt, altså, der er ikke så meget ved at købe coins nu måske, men han sælger altså fortsat coins i FIFA 17, og points selvfølgelig også, points accounts, og altså både accounts med points og accounts med coins, og også bare coins til dine normale accounts og så videre selvfølgelig, og du får dem som sagt sådan der full trusted. Der er mange, der har lavet gode reviews af ham og så videre, og jeg kan selv anbefale det meget også i hvert fald. Så ja, vi har så lavet et ekstra lille form for samarbejde med, at hvis I handler hos ham, hvis I forudbestiller FIFA 17 coins og points hos ham, så kan I bruge rabatkoden. Altså det vil sige, når I skal skrive til ham over hans Facebook, så han har en Facebook-side, som sagt, link i beskrivelsen. Når I så skriver derover, og I vil bestille coins eller points til FIFA 17, så skriver I bare krav til FIFA i en besked, og så giver han jer 10% rabat, hvis I forbestiller. Så det vil sige, hvis I har planer om at enten købe nogle coins til FIFA 17, eller købe nogle points eller så videre, og ikke gider at betale for EA's sindssygt dyre priser, så kan I så skrive ind til ham, og så giver han jer et super godt tilbud med de 10% der, som I kan få gennem, hvad kan man sige, min rabatkode, hvis man kan kalde det sådan i hvert fald. Så ja, som sagt, hvis I har tænkt jer at gøre det, jeg kan anbefale at gøre det der i hvert fald, så får I dem med det samme leveret på dagen, plus 10% rabat, det er en del. Men om du har tænkt dig at købe points, coins, eller slet ingen af tingene, om du har tænkt dig slet ikke at købe, så kan jeg stadig anbefale faktisk at gå ned og smide like på hans Facebook-side, fordi han laver også bare sådan generelle giveaways til folk. Så det vil sige, at selvom du ikke har tænkt dig som sagt at købe noget som helst, jamen så kan du stadig deltage i nogle 5k giveaway her, og 10k giveaway her, og måske 50k nogle gange, hvis du er heldig. Så ja, altså jeg tænker, hvorfor ikke? Det skader ikke at give et like i hvert fald, så jeg kan anbefale det. Men ja. Vi fortsætter med pakkerne her, og det er egentlig sådan, for nu har fået Salah, wow, vi har slet ikke fået en skid, vi er allerede næsten kvart inde i hackåbningen. Nå, ikke at det overrasker mig, men ja, hvad var det, jeg ville sige? Jo, serier i FIFA 17. Nu har jeg jo uploadet min Kongerne af Premier League episode 22 afrundingsserien, hvor jeg fortæller om, som sagt, jeg ved ikke, at videoen er lang, og der er sikkert mange af jer, der ikke har givet at se den på grund af det, og sådan noget der, men hvis I ikke har set den, så kan jeg i hvert fald anbefale jer bare at se lidt af den, fordi lige i starten, så fortæller jeg om den FIFA 17 karrieremode, jeg har tænkt mig at lave, og går lidt i dybden med, hvad det handler om osv. Så jeg vil ikke sige det i den her video, jeg vil ikke sidde og bruge tid på det osv. I kan se det i den video, hvis I har lyst i hvert fald. Ellers, hvad har jeg tænkt mig at lave FIFA 17? Nu skal I høre.
Jeg har idéer til rigtig, rigtig, rigtig mange serier. Jeg har da sådan, jeg vil på en måde gerne høre jer, hvad I har tænkt at se, og så på den anden side, så ved jeg nok godt, hvad I har tænkt at sige. Det er Journey. Så det er Journey, og altså, det er ikke engang noget, I skal være i tvivl om, kommer. Det kommer fuldstændig ligegyldigt bad, så ved jeg lave en The Journey-serie. Og det, jeg sådan har tænkt mig at gøre det med den, det er, jeg vil gerne gå lidt specielt ud af den, i stedet for bare at spille The Journey. Det skal være sådan lidt med, at jeg starter for Chelsea, og så skal jeg prøve, I ved alle sammen, hvor meget jeg elsker Drogba her på kanalen. Jeg gør sygt meget ud af det i hvert fald med Drogba. Jeg elsker den mand, altså virkelig. Han kunne føde mine børn. Så jeg har det sådan lidt. Jeg tænker, at jeg som sagt starter i Chelsea med ham Alexander der. Og så skal jeg så gå fra at være den der fuldstændig nye dreng, ingen har hørt om nogensinde før, til at blive den største Chelsea-liga, en af de største Chelsea-liga nogensinde, fuldstændig ligesom Drogba har gjort det. Og det er målet med serien, og jeg håber i hvert fald, wow, Delfonso, han var vildt i 13, hvis I ikke vidste det. Der var en vanvittig. Nå, anyways, ja, der har jeg tænkt mig at gøre lidt noget i den stil med det i hvert fald, sådan at det bliver lidt spændende at se på i hvert fald. Der bliver et mål med serien, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så The Journey, det kommer ligegyldigt hvad. Det bliver egentlig det første video, jeg laver, i hvert fald den første serie, jeg laver. Og så må vi se, hvor langt det når. Det kan være, det dør ud på et eller andet tidspunkt, jeg tænker, der er ikke så mange, der gider at se det, jeg gider heller ikke at lave det længere. Så stopper jeg selvfølgelig bare serien. Men det ser vi på til den tid, altså. Lige til at starte med, så er jeg sikker på, at The Journey bliver meget hype, og jeg ved, der er mange af jer, der vil se det også. Så det kan jeg i hvert fald glæde, det kan I glæde jer til, fordi det kommer ligegyldigt hvad på kanalen. Udover det, hvad har vi ellers? Vi har noget karrieremode, som sagt. Det kommer også med det samme. Det bliver den første karrieremode, jeg laver. Som den, jeg har fortalt om i min konge af Premier League. Og efter den karriere, når den er slut, så kunne jeg forestille mig, fordi der var nemlig også nogen, der spurgte, om jeg vil lave, om jeg vil lave kongerne af Serie A, kongerne af La Liga, fuldstændig ligesom med kongerne af Premier League, hvor jeg vælger et storhold, køber det ultimative, hvad kan man sige, altså mega superstarhold, og så skal jeg så bare vinde ligaen i den sæson. Og det kunne jeg selvfølgelig også gøre, som der var en, der sagde, med blandt andet La Liga, Serie A, Bundesliga og så videre. Så tænker jeg, det kunne faktisk være en sjov idé. Så det er måske sådan noget, jeg kunne finde på at gøre, når jeg har færdiggjort den første karrieremode, jeg tænker mig at lave. Så det er lidt om det i hvert fald. Well, halvvejs igennem pakkeåbningen nu, og vi har bare ikke fået noget som helst overhovedet. Jeg tror, vores bedste spiller er sådan, det er Rossi, der går for der sådan 83 rate eller sådan noget, der går for discard value eller andet. Sindssygt alligevel. Men igen, altså som jeg sagde tidligere, ikke kan jeg forventede bedre, så ja. Men i hvert fald. Ellers, hvad har jeg tænkt mig at lave i 2017? Jeg har tænkt mig at lave, og det er også for jer, der begyndt, jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har set det i hvert fald, men lige inden jeg sådan rigtig begyndte op på, at starte op på YouTube igen her for et par måneder siden, så lavede jeg en serie, der hed Ultimate Team Projektet. Og det var mere eller mindre bare en serie, hvor jeg bare startede et nyt Ultimate Team hold op, fuldstændig fra bunden. Og så handler det egentlig bare om at bygge det fedeste hold, jeg kunne. De fedeste hold, jeg kunne. Altså egentlig bare lave lidt her og der for sjov. Sådan ligesom, altså ja, et Ultimate Team projekt. Hvor jeg spørger jer om nogle hold, jeg skal bygge. For eksempel, nogle episoderne, så åbner jeg lige lidt pakker. Nogle episoder laver jeg en foot draft osv. Andre lidt sjove ting egentlig. Og bare spiller ganske normal, casual Ultimate Team. Spiller nogle kampe, sådan 2-3 kampe, har jeg bestået. Opgraderede spiller her, der spørger jer, hvad I spørger jer. Åh, shit, Ellie er ikke 80, han er skilt 16. Åh, der er faktisk noget af nu. Spørg sådan lidt jer, for eksempel. Hvilke spillere jeg skal købe, hvilke hold jeg skal bygge osv. Så I kan komme med forslag også til det. Lidt ligesom mit Ultimate Team, en serie, som FIFA Mat også havde. Ikke det samme, altså det bliver ikke sådan, ligesom den serie. Men bare, altså, der kommer til at være lidt med, at I også skal bestemme holdene osv. For at I kommer ind i det også, kan man sige. Og for det også bliver spændende for jer at se, selvfølgelig. Det er ligesom også JK FIFAs for skrot til slot, som han altså tænkte sig at lave ingen jeres bar, hvor han bygger et Ultimate Team holder op fra bunden, og så skal han vinde første division. Mit mål er så ikke at vinde første division. Mit mål er bare at spille spillet, som det er. Og så bare egentlig bare hygge mig med det, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så det bliver også en serie, der starter op med det samme på kanalen. Så der har vi allerede de tre serier. Ja, og det burde kunne gøre det. For det første stykke tid. Der er sådan en ekstra serie, jeg tænker mig at lave. Det bliver ikke sådan, den kommer ikke så ofte. Men det bliver noget, hvad hedder det så? Det bliver noget, oh shit, 3000 coins. Jeg tror faktisk, det er vores bedste pakke indtil videre. 3000 coins og 82 rated og 84 rated. Ikke dårligt, jeg kan ikke selv, det var. Som sagt, hvad var det, jeg ville sige? Jo, der kommer sådan en ekstra serie også. Det er fordi, at jeg har altså bestilt
FIFA 17. Forbestilt FIFA 17. Jeg har bestilt Super Deluxe Edition. Det vil sige, at jeg får de der gratis pakker en gang om ugen. Og så har jeg det sådan lidt, at jeg kommer til at lave en serie, som der, hvis der er nogen af jer, der så dansk FIFA i FIFA... Åh, shit, vi fik pille i en pakke. Nej, stop. Så jeg der så dansk FIFA i FIFA tilbage i FIFA 14. I kender måske Dale FIFA Gaming. Sindssygt lang tid siden, jeg har set ham, men holy shit, jeg ved ikke engang, hvad der skete med ham, men okay. Lad os i hvert fald bare sige det sådan. Så jeg der ikke har hørt om ham, det kan I takke Armin for, og sådan legit, I skal takke Armin for det. Fordi... Ja. Jeg vil ikke kommentere mere over det, men ja. Ellers... Han havde en serie, der hed Mandagspakker, og jeg tror også CKTK, hvis I kender ham, også vi skal huske ham i hvert fald. Han havde også sådan en serie, og det er egentlig bare, at den mandag, så vil jeg vil åbne den gratis pakke, jeg får. Så vil jeg åbne lidt ekstra pakker ved siden af, og så vil jeg så smide de kort, jeg får, ind på de der squad building challenges ting der, som man får, eller som man har liggende. Så man kan gennemføre og så videre. Og så egentlig bare langsomt i serien bygge det op og så videre. Jeg har også et ekstra lille twist, der kommer til. Det bliver sådan, at jeg kan ikke forklare, jeg kan ikke gå alt for meget i dybden med det indtil videre, men det bliver sådan, at jeg i den serie, som udkommer, ja, den udkommer så en gang om ugen, hver mandag, den hedder mandagspakker jo, der kommer jeg til at lave et lille ekstra twist, der kommer til at være en challenge hver gang, og den challenge bliver så valgt på en lidt speciel måde. Jeg vil ikke fortælle, som sagt, alt for meget om det endnu, men det bliver rigtig, rigtig spændende i hvert fald. Jeg åbner lidt pakker, sætter det ind på mine squad building challenges, laver sådan en lille agtig collection book ud af det, og så laver jeg også en lidt anderledes sjov challenge i videoen. Så de challenges, dem vil jeg altså snart bede jer om at skrive og komme med forslag til osv. Ikke endnu selvfølgelig, men hvis I har nogle idéer til det, så husk på dem, og så den dag, jeg beder om at skrive nogen, så kom med alle de fede idéer, jeg har til challenge osv. Og så bliver det bare sådan en hyggesag, det egentlig udkommer hver mandag. Bare sådan noget chill, sidder og hygger mig stille og roligt med lidt FIFA, åbner lidt pakker og så videre, og fortæller lidt om, hvad der sker på kanalen, og laver en sjov challenge, kort sagt. Så det kommer det til at være også. Så det er altså fire sådan faste serier, der kommer til at køre. Wow, vi fik en kontraktpakke. Woohoo. Udover det, så er der også, kommer der selvfølgelig også lidt andre nye game modes i Ultimate Team også. Der er altså Foot Champions og Squad Building Challenges. Squad Building Challenges, som sagt, dem vil jeg kig lidt på i hvert fald, så vidt jeg kan. Vi ser på det til den tid i hvert fald. Jeg vil prøve at se, om jeg kan få flittet det lidt ind i de der mandagspakker der, hvor jeg kigger lidt på det, og som sagt laver sådan lidt agtig en collection book. Altså sådan, egentlig bare, hvor jeg sidder og samler på alle kortene og så videre, og så langsomt som serien går fremad, bygger vi videre på nogle af dem, og faktisk klarer de der squad building challenges og så videre. Så ja. Andet vi snakker om, jo selvfølgelig Foot Champions. Jeg ved ikke om det er noget, der bliver så spændende, fordi Foot Champions, det er jo meget sådan grindy-agtigt, og jeg ved ikke hvor godt man kunne lave en video ud af det. Jeg vil måske prøve, hvis det er noget I kunne tænke jer at se i hvert fald, så smid like på videoen, skriv det ned i kommentaren også. Så skal jeg nok se, hvad jeg kan gøre med det i hvert fald, men jeg kan ikke love, det bliver så forfærdeligt meget på kanalen, fordi som sagt, JK har også sagt det i hvert fald før. Det bliver lidt for sådan, hvad kan man sige, som sagt, altså grindy. Det kommer til at være alt for mange kampe og så videre. Hvordan jeg skal lave video med det, bliver måske lidt svært. Så ja, jeg kan ikke rigtig love noget med det endnu. Men hvis, som sagt, hvis I kunne tænke jer at se det, smid like, skriv en kommentar med det, så skal jeg se på det i hvert fald. Og udover det, så ved jeg ikke rigtig, om der er så mange andre nye serier. Selvfølgelig, der kommer til at være noget foot draft, ganske normalt, klassisk foot draft sammen med nogle andre challenges og så videre her og der. Det kommer bare, når jeg føler for at uploade det. Det bliver ikke nogen faste serie. Det er bare sådan, jeg føler lidt pludselig for at lave en foot draft. Fint nok, jeg laver en foot draft. Jeg føler for at lave en challenge video med min lillebror. Jeg laver en challenge video med min lillebror og så videre. Det er egentlig bare det. Det bliver ikke noget, som sagt, specielt over det. Og I skal ikke sådan, hvad kan man sige, I skal ikke forvente, at der kommer sådan, det kommer til at være sådan fast flere episoder om ugen, ligesom for eksempel Opinji har en foot draft serie og så videre. Det bliver ikke sådan, det kommer til at være i hvert fald, men ja, det kommer lidt her og der, så det håber jeg selvfølgelig, jeg har det fint med. Udover det, vi er så småt ved at være færdige med pakkerne, der er ikke, wow, vi har bare virkelig ikke fået noget som helst. Det er virkelig sindssygt egentlig, altså ingenting, prøv at tænke på 12k FIFA points. Vanvittigt, mand. Men det er en perfekt afslutning, eller perfekt timing også, fordi vi er faktisk færdige med pack-owning nu. Vi fik så lidt her. 0 fucking gode spillere. Vores bedste spiller var Miranda. Vores højeste rated var det i hvert fald. Jeg ved ikke engang, hvem vores styreste var. Jeg har kviksolgt bare alt. Jeg har bogstaveligt talt kviksolgt alt, jeg kunne. Men ja,
Det gør det altså, det her for min sidste FIFA 16 video nogensinde. Jeg vil egentlig bare afslutte med at sige tusind tak til den kæmpe støtte, I har givet. Altså jeg ved, at jeg sagde det meget i Kongen af Premier League og så videre mod slutningen. Men jeg vil bare sige, altså den støtte, I har givet mig FIFA 16, har virkelig været så fantastisk, siden jeg kom tilbage og så videre. Der er kommet super mange nye til, og der er også mega mange af dem, der så mig dengang tilbage i FIFA 14 og 15, der er begyndt at se mig nu også igen i FIFA 16 og så videre. Så det er utrolig, utrolig fedt, og det kan jeg virkelig ikke beskrive, hvor fedt jeg faktisk synes, det er. Fordi jeg nyder at lave YouTube, og det, at der også er nogle af jer, der nyder at se mig nyde at lave YouTube, det kan ikke være mere passende. Altså, det er så perfekt, og jeg kan ikke takke jer nok. Virkelig, jeg ved, det bliver sagt så mange gange, og ja, jeg takker jer alle sammen, og jeg mener det ikke, og så videre, men jeg mener det faktisk virkelig. Altså, jeg ved godt, det lyder så klichéagtigt, det lyder så, hvad kan man sige, flødeagtigt at sige, hvis jeg står, hvad jeg mener, men jeg mener det virkelig. Altså, jeg kan ikke takke jer nok for den støtte, I giver mig. Det er så fedt at se, og jeg glæder mig, altså jeg glæder mig virkelig lige nu til FIFA 17 udkommer. Jeg kan begynde på endnu flere nye serier, jeg kan få endnu flere med i det her, hvad kan man sige, Krause Army, eller det tror jeg faktisk, vi skal droppe det navn der, men ja, udover det bliver altså det for FIFA 16. Mit bedste år nogensinde? Ja, det tror jeg faktisk, det er. Bedste FIFA år nogensinde i hvert fald. YouTube, på altså sådan YouTube-mæssigt. Så ja, igen, tusind tak til alle den støtte, I har givet mig. Det var lidt den her video om info og så videre, jeg ved godt, den var lidt lang. Men det var til jer, der gerne ville se det. Lidt her og der omkring, hvad der skal ske på kanalen FIFA 17. Og jeg fik også svaret lige på et spørgsmål med Twitch. Med livestream og så videre. Så jeg håber i hvert fald, at I er nødt til at se det. Jeg håber, at det her gjorde jeg lidt mere hype på FIFA 17. Nu I ved, hvad der kommer til at ske. Og jeg ser utrolig meget frem til det i hvert fald. Hvis I glæder jer lige så meget til FIFA 17 som mig, så husk selvfølgelig at smide like på den her video. Det kunne være så fedt. Og ja, udover det, så er det så rigtig at sige, at det er tusind tak for ligesom alle sammen. Tusind tak for et super godt år. Jeg håber, at FIFA 17 bliver mindst lige så godt. Og igen, husk selvfølgelig at smide like på videoen, hvis I nød den. Subscribe til ligesom mere. Og vi ses.